Ved Grønlands port i sundets dybe ro, hvor fjeldet spejler sig, og vi var kun de få, der bo af styret kong fod. Jeg var mætningens herre, mens isbjørnen kiggede ind, eller noget der var værd. Den første måned gik med historier og grin. Vi tømte hver en lom for mænd og store og små som din. Med det 30 dage var gået, og kaffen blev kold, var verdens grønne fortalt, og hver en hemmelighed i behold. Christiansen mod tavsheden kan lamme, hvor vi søgte efter ord for at holde sjælen i varmen. Med blik i ryggen og vaner som mure, holdt vi sammen på flokken bag stationens mure. Fra Hamassens kutter til køkkenets glød, vi overlevede tørken og den arktiske nød. Når man ved, hvad naboen tænker, før han overhovedet taler, og samtaleemnerne svinder, mens nordlyset maler, så bliver rutinen din ven og respekten dit anker. For på en nødstation kan man let få sære tanker, men vi havde vores rationer, den uendelige skat. En halv kasse øl og en flaske til en langsom nat, en snaps til at rense, en shoes til at forstå, hvorfor nogle blev på bøffen i et døgn eller to. Men man, den spillede, jeg bestilte med stil, når Hamassens kutter kom ind med smil, lastet med råvarer og frisk forsyninger i land. Og nogle gange selskab, der kunne tænde en mand. Pigerne fra Aupilato kom med liv og med sang. Så glemte vi alt om mørket og ventede tiden lang. 3 dages fest, hvor komfur stod stille, mens vi dansede og drak, præcis som vi ville. Sådan hvor tavsheden kan lamme, hvor vi søgte efter ord for at holde sjælen i varme. Med bil i ryggen og vaner som mure, holdt vi sammen på flokken bag stationens mure. Fra Hamassens kutter til køkkenets glød, vi overlevede tørken og den arktiske nød. Ja, samtalerne slap op, men venskabet bestod. Hærdet af sprit og af arktis hård mod. Skål for kutteren, for kokken og for festen på Prins Christiansen. Vi klarede sgu resten.